i stykker. Ja, det er godt. Jeg har lagt hår på. Ja, du skal. Er det startet? Ja. Okay. Au, Palle. Undskyld. Nå. Velkommen til Videodagbog! Episode 3. Her i Aarhus på vandring. Vi sender live igen i dag. Og i dag præsenterer vi... Og jeg skal lige have noget på plads. Vi sender ikke live. Kan vi ikke? Palle, nu stopper du. Jeg ved ikke, om jeg kan høre lige prutter, men Palle, han prutter. Nå. Og i dag vil vi præsentere William, også kendt som Weber, Palle, og som også hedder Patrick, William, og som vi nogle gange kalder Larsen, og Mathias, som også bliver kaldt Mathias, og mig, som også bliver kaldt mig. Rasmus, som også bliver kaldt Ras. Okay, og i dag har vi faktisk en hemmelig gæst. Har vi? Ja, vidste ikke det? Hvem er det? Her Ostekuglen. Han er spist. Nå. Hvem er vores hemmelige gæst? Ham her bag i dag. Nå, okay. Og ikke det. Som vi også så i går. Nu venter jeg. I dag har vi så været på Aros. Og det første vi så, da vi blev vist rundt, det var Little Big Boy. Nej, det var ej. Det var statue. Det var da Little Big Boy. Nej, det var statue. Nå, det var der ham der med to hoveder. Det var statue. Nej, det første vi... Lige da vi kom ind, det første vi så... Det var regnbue. Nej, det var ikke regnbuen. Det skal da ikke regne. Det var først... Lige da vi kom ind i bygningen, så vi noget, der lignede lort. Nå, den der pælen. Der ligner det sådan lort i guld. Hvad er det, der lyder Så sådan så vi Little Big Boy. Ja. Hvis I kan høre den der irriterende fløjtelyd, så er det på grund af, at der er nogle piger, der har købt nogle vandfløjter. Og så, Fuglefløjter. Ja, fuglefløjter, så er de... og så, Okay, vi så Little Big Boy. Han var sådan cirka, ja, meget stor. 7 meter. 6 meter. 7,5 meter. Ja, og han skulle forestille en dreng mellem 8 til 12 år. Mhm. Og det Så lignede faktisk, så han havde noget fra 8-årige og noget fra 12-årige. han var faktisk rigtig sej, og han lignede et menneske helt vildt meget. Ja. Så det bare var en statue. Og han var faktisk imellem 8 til 12 år. Han Det har har vi vi stået lige fortalt. stået fortalt. Jeg skal lige. Og så havde vi om Claus Carstensen. Havde jeg? William, kom herover. Havde jeg? Vi havde om Claus Nå, jeg Carstensen. tror, du sagde, William havde om Claus Carstensen. Ja, det havde vi. Vi skal have mørke. Og vi har trusler. Har vi det? Nej, der var trusler med sådan fucking... de fucking luder og sådan noget. Ja. Ja, sådan nogle meget grimme ord. Ja. Ja, og Og der du stod, lige så at de grim også som vil en hund. stikke din egen op i din mor og alt muligt, og jeg vil bare dræbe dig, når jeg ser dig igen. Jeg vil stikke det op i din mor. Så. Ja. Og og når jeg kommer... næste gang jeg ser dig, så vil jeg vise dig helvede. Ja. Det var nogle meget grimme ord. Ja, hun er helt vildt. Og vi fandt ud af, han er en, Der er ikke lov til mig som selv. pisser meget. På sine Der billeder. var et billede, hvor han pissede, hvor man kunne se, at han stod og pissede med ryggen til. Og der var et andet billede med skumgummi og sådan noget, Hvor han havde pisset på det. Hvor han havde pisset på det. Simpelthen for klamt. Og der var også... og han har Ja. også lavet... hvad var det? Kasper, eller hvad var det, han hed? Og der, hvor han havde lagt et stykke... Nå ja, Nå ja, der- Buller. Buller. Ja, Det var på grund af, at han havde en ven, der hed Buller. Fordi hans ungdom røg han meget hash. Ja. Og, og så en dag blev Buller anholdt for at sælge hash. nej, han Og- røg det. Han røg det. Jo, Nej, han solgte det. ja, og så begik han selvmord. Og så begik han selvmord, og så et år efter fik Claus Carsten det sendt at vide, og derfor lavede han en skumgummiklods, som var skrå, og hvor der skulle lægge hash op i venstre hjørne, men man må ikke udstille hash. Så det var bare... Så det var egentlig bare det. Og der var også et billede, det for Så sagde vi vi. at vide. Ja, de klopper hovedet. Ja, og så fik man... Og vi fik også at se en dame, der sad og tissede ned i en kop. Nej, hun sad ikke. Nej, hun stod op og tissede ned i en kop, og bagefter skulle hun drikke det. Det var et glas. Nej, hun skulle ikke. Hun ville Jo. drikke det. Ja, hun skulle jo også. Hun var en stripper, som hun blev kaldt urinstripperen. Fordi
hver gang hun var færdig med sit show, så tager hun et vinglas og pisser ned i det og drikker det. Så derfor blev hun kaldt urinstripperen. Og så var vi oppe i regnbuen. Ja, regnbuen, der var godt nok langt ned. Ja. Men jeg har været 20 meter cirka højere op i en rutsjebane. Ja, det behøver vi ikke at komme på nu. Har vi ellers? Ja, ham der Claus Carstensen, han lavede faktisk ikke sine malerier selv. Han fik alle mulige andre til at lave dem. Mange af dem lavede han ikke selv. Der fik han en hel masse andre til at Nej, lave. det ved vi jo ikke. Jo, Det var ikke alle billederne. Husk nu, det var kun dem, der ikke blev solgt. De havde det jo. Det var dem, folk ikke gad at have. Ja. Jamen hun sagde til os, at mange af billederne han laver, den lavede han ikke selv. Og alle de billeder han har på Aros, eller han havde udstillet på Aros, det er nogle ting, der ikke blev solgt. Det var det, jeg lige har siddet og sagt, ja. Hvad vi har lært. Og vi tegnede også en hel masse ting. Ja, vi lærte at tegne ligesom ham og bande ligesom ham. Jeg skrev fucking græmor ligesom. Ja, og skrive fuck you og love og sådan noget, ja. Ja, Og så lærte vi om at bruge de teknikker, som han lavede. Ja. Og jeg kom til at lave det helt sort. Ja, det gør Mathias. Det var der garanteret mange, der gjorde. Og så skulle vi også lave, så fik vi sådan nogle ruller med noget papir, hvor vi så foldede dem ud. Jeg lavede et griseansigt, der var han giraf. Jeg lavede bare kigge og hofter. Og så foldede man med 3 stumper. Jeg lavede store fødder. Og så skulle man dele sig op i 3 grupper, eller 3 personer i hver gruppe. Og Så skulle den ene tegne hovedet. og den anden skulle tegne kroppen, og den anden skulle tegne bukserne. Og så skulle vi se, hvordan det blev. Den krop, jeg lavede, den var altså meget tyk. Min krop, den var mega stor. Og knapperne var mega skæve. Det var på en måde bamse. Hovedet var mega giga. Det var en gris, giraf, bamse, menneske. Okay, nice. Nå. Giraf, men... Ja, men ellers hygger vi os nu meget godt, så nu skal vi så hjem i morgen. Og i dag har det været et meget... Og i dag har det været et meget trist dag. Hvorfor? Og vi kan ikke fortælle hvorfor. Bror, nu slutter jeg den her video, så Nå, flytter men vi. vi har hygget os rigtig meget. Og den her... Og Vi glæder jer til at se jer i morgen, mor og far, hvis I ser videoen. Og... Jeg savner jer. Snak!